Og det er så mig. Mathias, så bliver ud af den. Det skal vi lige se. Så skal vi lige hurtigt. Jamen, kom lige ud af den. Vi skal lige vise os fans med en person til. Sæt den som passager. Passager. Så se. Det er min lille søn igen. Jo. Og denne episode må vente, og I ikke se, hvis I ikke må forbande. Jeg prøver lige at få ham til at flippe, fordi det er mega sjovt, at kalde mig bøsse og alt muligt. Og bagefter så vil vi måske optage en FIFA 14 video, men det får vi se. For helvede, man. Fatter. Can you Danish? Jeg vil bare lige gøre sådan for et video på penge. Nu kunne jeg ikke tage benzin på. Der står der i Esbjerg-kampen. Ja, ja. Og vi er så Esbjerg-fans. Jeg prøver bare at få til at få galt. Det var så ikke mål. Ole, ole. Skal vi se noget? Vent for puste. Jo, okay. Det gør vi. Jeg skal lige hurtigt gøre noget.